Her står jeg med Tabler tavlesystemet, som er et unikt tavlesystem, som kan anvendes til hovedfordelingstavler, styretavler og motorkontroltavler. Her har vi vores engangsafbryder, vores 400 amperes lastafbryder. I den forbindelse har vi valgt at bruge stativet som værende jord. Og heroppe har vi en vinkel på, som vi egentlig kan anvende op til 250 ampere som værende jord. Og det er sådan set unikt i systemet, fordi hele vores kapslingsdel, det er alusink, og det er fantastisk godt ledende materiale. Så den vej rundt, så giver det god mening at anvende stativet som værende jord. Når vi op i større ampere, jamen så går vi selvfølgelig ind og anvender jordskinner som, hvad kan man sige, den bærende del på jordsiden. I fordelingstavlen her har vi også en afgangsafbryder, en KSA, bygget ind som værende sidetermineret. Den sideterminerede bryder kan vi bygge ind i den her, og så op til det, der hedder 400 ampere. Den sideterminerede betyder det, at den egentlig ligger ned, således at tilslutningskablet i afgangen den kommer til at kunne føres direkte på bryderen her. Den her indbygning kan udføres formmæssigt i forskellige løsninger. Vi kan lave op til det, der hedder form 4B. Tilsvarende kan vi gøre det, at vi kan bygge maksimal afbryder ind, som også kan ligge ned tilsvarende, således at vores kabel kan blive ført direkte ind på maksimalafbryderen. De her maksimalafbrydere kan også bygges op i forhold til de gældende formkrav, det vil sige max form 4B. Og de form 4B version er jo det, at der får man egentlig afskærmet sin funktionsenhed i forhold til sin fordelingsskinner, som ligger bagved. Man får afskærmet imellem sine enkelte funktionsenheder, og man får afskærmet ud mod selve kabelfeltet. Det var sådan lige en gennemgang i forhold til den del. Her har vi vores fordelingsskinner, som er en C-skinne. Det unikke ved C-skinnen er, at når man ligesom kigger på, hvordan og hvorledes strømmen løber i en skinne, så vil strømmen på grund af næreffekt og skineffekt, så vil den ligesom trække ud i skinnen. Og det udnytter vi ligesom ved at lave den C-formet. Vi får samtidig en god afkøling omkring vores skinner. Vores mindste skinne som den her, som er en 17x13, det er en skinne, hvor vi har nogle muligheder for at koble nogle autostik på. Nogle 6,3 mm stik, som kan kobles på med en 6 kvadrat, som svarer til 40 ampere. Er vi over de 40 ampere, så skal man ind med klipsmøtrækker. Og klipsmøtrækken bliver sat på forfra, det vil sige, at man skal ikke bore hul i sin skinne for at koble på. Der kører man så fra når man er over de 40 ampere, og så op efter. Når vi så op i større antal ampere på vores fordelingsskinner, så bruger vi en skinne, der hedder 35x30, så har den så forskellige dimensioner i tykkelsen, alt afhængig af, hvor mange ampere man skal op på. Så alt afhængig af, hvordan og hvorledes tavlen skal bygges op, har man mulighed for at anvende forskellige typer af C-profiler som fordelingsskinner. Hvis så fremfald, at man skal over i nogle større dimensioner eller nogle flere ampere, jamen så anvender man som sagt bare standard fladkår.